Hvor blev du af? Jeg synes, at sidste år, der gjorde han virkelig godt. Der tabte han efter en omtælling blandt trænerne. I år, med en slutspurt. Ali Khaled, årets mål. Kom herop og modtage en trøje og en pokal. Hey, sådan er reglerne. Tillykke, Ali. Det er bare stille nord. Yeah.